Sten, en kamp, en sejr. Er du en succestræner i dag? Jeg er i hvert fald en glad træner. Om jeg er en succestræner? Ja, altså, man bliver altid mål på resultater, og nu starter vi med at vinde en kamp. Det er jeg glad for. Vi har snakket meget om indstilling inden kampen i dag. Synes du, var du tilfreds med det, du så ude på, på banen? Mere end. Altså, det var en fantastisk indsats. Selvom vi måske er nede 0-2, så synes jeg egentlig, at vi har spillet til, indtil da en rigtig fin fodboldkamp. Det er lidt igen marginaler imod os. Men stor cadeau til drengene. De bliver ved med at tro på det. Vi laver sådan en taktisk omskiftning. Vi går om til at spille med tre mand nede i bagkæde. Det bliver mere tryk på skive. Vi er svære at håndtere. Selv ved 2-2, der pisker du spillerne frem. Er du mere opsat på at vinde, end du er bange for at tabe? Ja, men det er også det, at lade afspejle spillernes indsats i dag. Og det er den tro, de skal have på det. Altså, på hjemmebane, der skal vi gå efter det. Vi skal gå efter fuld gevinst på hjemmebane, og det gør vi i dag. Og det er derfor, det er ekstra vigtigt, at vi får sådan en, at det giver et ekstra boost til det hele setup op omkring FC Fredericia. Det kan lade sig gøre, det er fantastisk. På fredag venter så Viborg, og det er også med dig og Allan i spidsen. Har I allerede nu gjort jer lidt tanker omkring den kamp? Overhovedet ikke. Jeg ved heller ikke, om det er med mig og Allan i spidsen. Det bestemmer ledelsen jo. Jeg har sagt, at jeg ser, at jeg er lojal over for klubben, men jeg går ikke med en cheftræner i maven. Så hvem der ser I spidsen på fredag, men jeg er i hvert fald med omkring.